Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Venga. Jeg er på vej op mod Ronda i 55 meters højde og 700-800 meter endnu højdemeter, og godt og vel 10 km endnu, men vi kører her med, jeg ved ikke om man kan se det på videoen, men vi kører med Marokko og en rigtig dårlig vinkel, men man kan også læse Gibraltar herfra. Og temperaturen er omkring 30 grader, hvorfor vi kører uden hjelm og opsmurte ærmer. Det er sgu varmt. Thank you.